Peter, uhuh. så var du der tilbage. Jeg har glædet mig, også. Mundens gæst. Arh, er det så slemt? Du har været lidt meget væk, ikke? Okay. Men det er også, nu har vi lige talt om, det er jo fordi, du er mange vigtige møder, Peter, ikke? Jo. Men mm. så glemmer vi jo lidt at tale med vores kunder, som vi gør her. Ja. Så det er jo dejligt, du er tilbage. Ja, Jamen, jeg er også glad. Jeg, jeg er ikke stor fan af møder. Det er Nej. så trættende. Ja. Du har fået den store kasket af stjernen af skuldrene tilbage her i studiet yes. med os andre, og det er dejligt, ikke? Uh, vi har jo 10 minutter foran os, vi skal have talt om, uh, hvor vi jo gerne skal have klædt uh, dem, der lytter med derude på til ugen, der kommer. Jeg vil allerede afsløre, at vi er jo i gang med regnskabssæsonen nu, Q1, så nu starter vi forfra med en masse spændende begivenheder. Dem skal vi selvfølgelig kigge på, så altså, der er jo sket en del på makrofonden, men her i ugen, der kommer, der er bare rigtig mange spændende regnskaber. Så det er lidt tilbage til basics, til regnskabets time, og se, jamen, hvem er det, der leverer, og hvem øh, leverer ikke. Uh, men jeg tænkte jo, at vi lige kunne starte med øhm, ugen, der gik. Fordi du har jo lovet rentefest ja. på den gode ende. Mm -hmm. Altså, vi kan glæde os til lavere F-kortrenter og fest og alt det der. Du kaster mig under bulldozeren. Ja, det gør jeg. Ja, ja. Sådan men, er det, når man ikke møder op men, to uger i streg. Så, så, <laughs> så får man lidt hård behandling. Vi kan godt stadig nå at få en rentefest i Europa. Ja, det kan vi godt, ikke? Ja, men skal vi ikke lige starte i USA? For det var lidt der ugen... Øh, altså, vi havde jo egentlig et aktiemarked, der lå nogenlunde. Og så fik vi de her inflationstal ud øh, for USA i onsdags, som jo egentlig ikke var særlig langt fra, hvad der var, øh, var ventet Altså Så den årlige var ventet ud på 3,4, den kom ud på 3,5. Og den månedlige fra øh, februar til marts var ventet ud på 0,3 og kom ud på 0,4. Så altså sådan gud. Men man panikkede lidt der. Mm -hmm. Hvorfor panikker man så meget på det lille skulp? Altså det, alle zoomede ind på, det var det der super mål, som er... Inflationen i service-sektoren minus energi og det, de kalder shelter, altså huslejer Uden højde. shelter, okay, ja. yes. Så det er helt stikkige ting i økonomien. Ja. Og hvis du tog de sidste tre måneder og analyserer de måneds til måneds vækstrater der, så har du en inflation på lidt over 4,5 procent i USA. Ja, og det, er det, for det, de, det er for, for højt, ikke? Jo. No. Oh, og det er jo det der, altså, da vi gik ind i året. Jay Powell leder af centralbanken over i USA, i Fed, der ventede man jo, at han skulle ud og sænke renten en 5-6 gange, så altså samlet set næsten 1,5 procent. Jeg sad lige og kiggede på en af mine gamle noter, for jeg ja. skriver sådan noget til en del af vores forretning. Ikke? Ja. Og, og i, i, starten af januar, der skrev jeg, at markedet var overvist om, at der ville første rentesænkning ville komme i marts. Ja, præcis. og, nu, og nu sidder vi og snakker om, at det er 50-50, om, den he om den kommer i juli. Folk begynder snart om, at det kommer i år. Ja. Altså, jeg ved godt, det er ikke det, vi er som er det mest sandsynlige scenarie, men jeg mener, hvis du kigger futuresmarkedet nu, Igen, det har taget fejl før, fordi det var det, du skrev, om vi skulle have den første i marts, ikke? Ja. Men der priser de omkring 10% sandsynlighed ind, for at vi overhovedet ikke får nogen øh, rentefald i USA i år. Mm. Altså, hvis du bare går en måned tilbage, så var den absolut nul. Så altså, der sker et eller andet der. Men så var det så dagen efter, hallo, øh, der fik vi jo så altså torsdag ppi tallet ud, der jo så er producentinflationen. Ja. Og der taler man vel stadigvæk lidt om, at den godt kan være sådan en... Du ved, at den rigtige inflation følger lidt efter PPI'en. Er det helt forkert sagt? Øh, både ja og nej, men ppi er jo meget relevant for, for vareinflationen, og, og den er jo nul, fordi kineserne de er villige til at producere til ja. jerndug lave priser lige nu. Men du så... ved at så inflation så følger det andet efter, ja, ja, ja. Øh, efter et par måneder, måske ikke? Øh, Men der startede festen i hvert fald igen, fordi den kom jo ud under ventet og er øh, på årlig basis på 2,1 procent. Så altså, herre Gud, og så røg aktien op igen. Men altså, vi ligger jo stadigvæk i, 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 i den her forventning nu, at vi skal have uh, kun 1-2 rentefald i USA, men i Europa priser vi fire ind stadigvæk. Fest. Så altså, det er næsten fest, ikke? Og, og ham der Sturternas, eller hvad han hedder, han er sådan en... Janis. Ja, Janis. Ja, Janis. Janis fra Grækenland. Yes, han Jan. sagde, at sagde, ja. tiden er kommet til, at centralbankerne ikke skal følge hinanden. Ja. Det hedder mig med en vink med en morgenstang om, at de holder sig fast. Jeg tror, jeg tror, de kommer til at levere den der i juni. Jamen, det gør de. Er det ikke lidt det, hun lover, øh, Christine Lagarde fra, oh. fra ECB? Så altså, det er jo det, en, en, en lidt atypisk fest, der vi starter i Europa, før vi går i USA. Men, men det er jo det, der ligesom er ugens takeaway, ikke? Yes. Så nu sidder man sidste ting inden vi går til ugen, der kommer. Det er Kina, hvor der også kommer inflationstal. Altså, nu ved jeg ikke, om man kan stole 100% på de inflationstal, der kommer ud af Kina, men 0,1%, årlig inflation og minus 1% månedlig inflation. Altså det er der gået fuldstændig i stå derude. Ja, og du, der kom eksporttal. Altså vi optager jo fredag her, der lige ja. kom eksporttal her i morges. Øhm, de er jo i hullet, de er jo gået negativt igen. Altså Kina, okay. Kina, som du også skriver her, de er helt i hullet. Prøv at, Kina, de er voldsomt udfordret. Men at det, det, vil jo også sige, at det er jo nok af dem, der virkelig skal til at starte en printer og give noget stimulans til økonomien. Altså, det er der, den helt store rentefest kommer, er det ikke det? Jo, men de har jo bare prøvet tre gange. Der sker jo ikke noget. Det er jo sådan det. en pude. De bare bokser ind i puden. Og der sker ingenting, jo. Jamen, så, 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 skal man holde sig for kinesiske gang stadigvæk? Ja. Nå, det skal man. Ja. Det er jo lidt fristet, fordi jeg tænker sådan lidt, okay, ja, har du, jeg så købt aktier i Kina? Øh, ikke så mange endnu, men jeg overvejer det. Okay. Du var der også. Du har det, jeg, talt om det. Jeg overvejer det også, ja. Men du er gået fra det igen. Man vil, man vil måske gerne lige, altså det er vel også det, man kan heller ikke bare printe sig ud af problemet. Der Ej. skal vel være lidt, bare en lille smule, hvor man kan se, at det virker. Ja. Og det er det, vi ikke har set endnu. Okay, okay ugen der kommer, øh, fordi jeg synes egentlig, det, du har lige skrevet nogle details, eller nogle, hvad hedder, nogle makrotal, man kan holde øje med. Jeg synes ikke, vi skal gå for meget ind i dem. Der kommer nogle details, øh, for USA mandag, bare lige for at se, hvordan forbruget har været i marts. Så er der CDV-tal øh, fra Tyskland og Europa, altså sådan en stemning i Europa. Men jeg synes, vi skal fokusere på, øh, på regnskaberne der kommer, Peter. Fordi det er jo det, regnskabssæsonen er startet. Ja. Nu får vi en masse spændende ting, hvor vi både jo kan bruge dem til at, øhm, altså både hvad de siger omkring økonomien, så kan man jo også se det. Altså hvad, hvad de ser derude, hvad sker der hos forbrugerne, hvad sker der hos bankerne, hvad sker der hos virksomhederne, men selvfølgelig også de enkelte virksomheder. Hvad er det, de øh, leverer i forhold til forventningerne. Øh, I Danmark sker der ikke så meget i, endnu i den her uge. Vi får øh, tre regnskaber. Øh, Top Danmark, tirsdag, tryk onsdag, Forsikringsselskaber. Ret dødssygt. sygt. Mm -hmm. Vil du ikke sige det? Jo. Altså er der nogen grund til at kigge på dem overhovedet? Nej, jeg vil aldrig altså jeg ved ikke hvem altså hvem vil komme. Det kunne kun at men der noget i Danmark. Det ikke? Min far der køber forsikringsselskaber. Men jeg har aktier i Nordea. De kommer jo torsdag. Og Nordea kommer torsdag, det er måske den første der bliver lidt øh, kan man kalde den dansk? Nej, mere svensk, ikke? Men de er jo også noteret. Ved i i øh, juridisk hovedsæde i, i, øh, i Finland, Finland. Den... Ja, det det mærke i banker. <laughs> øh, hvad, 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 hvad skal man holde øje med der når Nordea kommer? Jamen, det er jo... For det er her... det første store bank for q 1 ikke? Det er jo, i Europa. Ja, i hvert fald Norden, ikke? Ja, ja, 100% i ja, ja, ja. Norden, men også, i ja, ja. Europa. Ja. Jamen, altså, det er jo det her med, hvordan, hvordan ser de netto-renteindtægterne udvikle sig i år? Mm. Øhm, fordi vi, altså ECB og de fire, rente, øh, rentenedsættelser, det vil jo spille negativt ind for, for banker, ikke? Så det er jo, også, ja. det er jo derfor, man er, lidt, man er lidt usikker på de her. Men jeg synes jo stadig bare, der er udvalgte bankaktier rundt omkring i Europa, som bare stadig Altså, det er ret attraktivt prisfærdsat. Men jeg synes ikke, man skal sove sin portefølje ind i bankaktier, men der er der berettigelse. Ja, men det er lidt det der med, momentum vender den nu, mm. som du siger på nettorenteindtægterne. Øh, Og så lige med her, fordi det er jo overvejende af en svensk bank. Altså, det kan godt være, at boligmarkedet har holdt sig nogenlunde her i Danmark, men i Sverige... Der er det altså ikke særlig pænt, vel? Og der er det jo også lidt spændende at høre på deres lånebog, fordi det er ligesom, den ene ting er, hvad du kan tjene på dine den anden ting er, hvad, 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 hvad skal du tage på din udlån? Altså, kommer der nogle forventede nedskrivninger på boliglån, på øh, ja, øh, ejendomsselskaber, der lige pludselig har fået håret i postkassen, fordi de her renter har været så høje i så lang tid? Ikke? Ja, og lige... den, den synes jeg i hvert fald er spændende. Og vi har lige set regnskaberne fra JP Morgan. Og hvad sagde de? Jamen, de havde jo faktisk kommet ud med at jo på de der netto-rentindtægter for i år. Okay. Og aktien sat sig, På og... trods af, at renten er mega høj i USA. Ja. Og de uh, taler om uh, indlånsrendepres uh, og sådan noget ting. Så det er jo, det er jo okay. lidt sjovt. Det er jo en lille smule nye ja. toner, ikke? Og det, det vil man så gerne ligge i banker stadigvæk. Jeg ved godt, det har været fedt, men, men der skal ikke mange dårlige nyheder til for så uge. Uh, Nej, så skal man måske ud skal igen, Skal du ikke, ikke tale mig ud af min position? Nej, det gør jeg lidt alligevel. Nå, til USA. Øh, udlandet. Øh, Går man sags, får vi mandag også. Det er jo mere sådan en investeringsbanksaktivitet. Øh, øh, M&A-markedet er på vej tilbage igen. De er jo ikke så meget øh, privatbank. Øh, for det, eller ja, virksomhedsbank, for det, det er jo mere investeringsbank Bank of America, øh, lidt samme boldgade, altså for lige at høre, hvordan banken siger det. Og så har jeg skrevet Johnson Johnson på, J&J, som jo laver alt muligt. Mm -hmm. Det er jo pharma, det er forbrugsgoder, de laver, eller ja, du ja. ved, sådan, ja, hvad laver de? Altså, altså, du køber på apoteket, ting, ikke? ikke? Plaster og alt muligt. Ja, ja, ja alle sådanne ting der. Men grund til, at jeg lige nævnte Johnson Johnson, det er jo fordi omkring uh, Genmap, lige for at lave en uh, relation til det danske, uh, Johnson Johnson og det underselskab der hedder Jensen mm. eller Janssen de er ejet af GMJ. Det er jo faktisk dem, der sælger Genmaps største produkt, der hedder das Alex. Så det er jo sådan, at Genmap har opfundet det, og så sælger Johnson Johnson og betaler en royalty til Genmap. Og der kunne godt måske komme i en note et eller andet omkring salget der, der kunne påvirke Genmap. Bare lige for at sige, så, er den i hvert fald værd at holde øje med, hvis man er meget involveret i, øh, i Genmap. Øh, onsdag. Volvo har du skrevet, Peter? Ja, den er jeg lige klar med, ikke? fordi det er ikke biler, det, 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 er bare, er trucks. Nej, det er ASML, der er den store, ikke? ASML fra Holland. Ja. Den er vi jo begge to vilde med. Men det er så fedt. Jeg har lige læst faktisk, at politikerne i Washington og Beijing, altså i USA og Kina, de er jo de er voldsomt irriterede. Du kan ikke lave verdens mest avancerede chips uden europæisk teknologi. Nej. Det er sgu da en ironi ja. øh, altså af historiske dimensioner. Fordi alle, øh... alle, taler Europa ned, og vi har, vi har, det, mest sex, eller vi har det mest avancerede teknologi overhovedet ja den der laver, den maskiner, den, der laver chipsene. Og det er, ja, det er det hvis ikke kender om, det er jo det som apropos øh, producerer chips, altså øh, TSMC ude i Taiwan Semiconductor, der jo producerer mange chipsene. De køber så SML's maskiner yes. fra Holland til at kunne lave det, og det er de eneste der kan lave de her meget avancerede maskiner. Mm. Så det er jo det, altså Europas teknologiske kronjuvel. Vi har ikke meget af det. Nå, Vi har mere flotte tasker og modehuse og farmaselskaber, men, men lige på teknologi, der er det her vel den absolute 100%. Øh, kronjuvel. Ikke? 100%. Så ja, øhm, vi er begge to vilde med den. Man skal kigge på den, hvis, hvis ikke man har den allerede, men selvfølgelig, noget af alle er vilde med, det er også en lille smule dyrt prisfærdsæt. Så, altså, så sådan er Den skuffelse vil, vil ramme hårdt. Den er vigtig onsdag, så torsdag, øh, TSMC øh, og Netflix. Ja. Det er vel det første store tech ja. fra USA, der starter her. Kan man kalde det teknologi mere? Ja, det synes jeg da. Eller medie? Ja, det er mere me De ligger, de ligger i medier. Mediatek? Ja. Ja, den er i hvert fald... Altså, det var jo Netflix havde jo en ekstrem hård øh, nedgang her for et par år siden, da de mistede bruger. Øh, men det er jo virkelig stærkt igen. Ja, og jeg fortryder så meget, at jeg ikke købte den aktie, altså. Jeg, ja. havde, jeg havde den på min watchlist og kor sigte kornet, og, og så da jeg skulle trykke, så var der ikke noget ammunition i, i riflen. Og helt altså, tror du ikke, det stadig fortsætter meget godt? Jo. Er du stadig Netflix-kunde? Ja, ja. Og det er jo også ikke? Ja. Og det er jo det, man skal holde øje med. Altså, jeg synes, de er i forhold til mange af de andre Disney Plus og ja, via her herhjemme, der jo, går helt til helvede. Mm. Øh, og hvem er der ellers af de der Steam, Hvad har du, HBO? HBO Så er det bare, jo, ja. Netflix er for mig den eneste, jeg bare holder ved, fordi de bare producerer god content hele tiden. Og det er jo det, der er vigtigt for sådan en aktie. det er, at de kan vise, at vi holder vores brugere og gerne også lægger lidt til, samtidig med, at vi sætter priserne op og sørger for, at folk ikke deler deres password for ja. meget det er jo en af deres store store misforhold. Der er rigtig ikke? god momenter med Netflix. Men øh, Peter det øh, det tror jeg var det altid. Øhm, så altså ja en lang række egenskaber man skal øje med og hvis man ikke lige kan huske alle dem vi har nævnt, jeg ligger det ind på Saxo Investor og Saxo Trader Go. Mm. Øh, mandag morgen her når afsnittet ud, så så kan man lige gå ind og se alle de aktier vi har talt om igen der hvis man vil handle eller ikke handle eller lige en ordre eller bare have dem på sin øh, observationsliste. Så, øhm, så kan man gå derind og kigge, og ellers så øh, talte vi i næste uge. Jeg håber, du er med, Peter, igen. Jamen, det håber jeg også. Kan vi love det? Nej, man skal ikke love noget som helst. Hej nu hej. Måske. Det er godt. Hej. Mm.